Jeg vil gerne stille et spørgsmål, og det spørgsmål hedder, er du soulmate eller er du shadowmate med den partner, du er sammen med? Det kan godt være, at du ikke forstår helt, hvad jeg siger, men det gør du, når du hører den her skyggetræning, så hop ind og se, hvad det handler om. Det handler om at stille et sted, hvor du uanset hvad det er for en energi, I har sammen i jeres parforhold, har noget at lære af det. Rigtig god fornøjelse. Hej.